Men altså, vi får et point herover også. Og det er jo nok fortjent, at de får et point Holbæk, fordi vi spiller ikke en ret god kamp. Men samtidig så har vi også chancen til at lukke det i anden halvleg. Vi har en stor chance, som målmanden så tager, hvor vi er helt fri, men det er hvad der sker. Vi er slet ikke klar, altså. Jeg synes, vi tager på alle dueller, vi er slet ikke klar på anden bolden, altså. Og de spiller jo rundt med os jo, altså hele den anden halvleg, der er vi jo, det er jo forfærdeligt. Så ja, der er ikke så meget at sige, at vi er skuffede lige nu.